Hej og velkommen til BogTube. Er du sådan en, der er vild med det gyslige og det uhyggelige, det der giver dig gåsehud? Så kan det være, at du skal have fat i denne her serie, der hedder Vild med vampyrer. Indtil videre er der kommet 2 bøger i serien, og de er begge 2 Lix 14. Det her, det er etteren, og den hedder En vampyr i bussen, og den handler om Victor. Du kan lige se ham her, og du kan også se ham her. Han ser sådan lidt opgivende ud, og det er fordi mor hun skulle hente ham, men så endte det med, at bilen blev hentet af Falk, fordi den ikke ville starte. Og det er sådan lidt irriterende, fordi Victor han skal besøge mormor i morgen, og han har aldrig prøvet at tage bussen før, og der er også rimelig langt. Men han siger til mor, jeg kan godt klare det, jeg har ikke noget pattebarn, jeg tager selv bussen. Så det gør han. Og han sidder der på bussen, åh, der er virkelig langt, altså han skal sidde der en time, så han begynder at kede sig ret meget. Men så skriver hans bedste ven Anton en sms, og den handler om en spændende gyserfilm, som hans storebror har set. Og Anton kan da godt lige sende et link til den film, hvis det er. Og nej, så siger jeg ikke mere. Det kan du selv læse i denne her serie, Vild med vampyrer. Og du kan få fat i den, hvis du bare følger det link, jeg lige har lagt her. Og det synes jeg helt sikkert, du skal gøre, hvis du godt kan lide en gyselig historie med en meget overraskende slutning. Rigtig god læselyst.